Det første, man gør, det er at finde en flamingoplade, som har den dimension, den tykkelse, man har brug for. Nu skal vi lave en elefant. Så tegner vi lige elefanten lidt op, så vi har nogle styrestreger at gå efter. Nu kan man jo arbejde i flamingo med mange forskellige redskaber. Og man kan bruge en hobbykniv. En hobbykniv er sådan set ganske fin at skære i flamingo med. Man kan bruge en lidt større, en isolatørkniv. Den er sådan set også ganske fin at skære i. Og så har vi så vores favoritværktøj. Det her værktøj, en varmekniv. Det kan bare lige smutter lige igennem flamingopladen. Og der er ingen svineri. Skal vi lige have lidt afstand imellem benene. Så går jeg over og bruger et andet af mine favoritværktøjer til at give tingene form med. Og det er stålbørsten. Den sviner, men den er et fantastisk værktøj, når man skal give noget form. Et andet værktøj, som jeg vil næsten sige uundværligt, det er sådan en varmeblæser for den forvokset føntørrer. Hvis man lige tager og varmer med den her varmeblæser, så får man lige smeltet overfladen på flamingoen. Ikke om man kan fornemme det. Og så bliver den hård fast. Så er elefanten klar til at få første lag beton på. Så det gør vi nu. Her har vi en sæk Mic-Mic dekorationsbeton. Og dekorationsbeton, den er sådan lidt speciel, fordi at det er det bedste fra ler og det bedste fra beton, som vi har samlet i samme produkt. Så når vi lægger de her tynde skaller på, som vi gør nu på vores flamingo, så bliver det vanvittigt stærkt. Blandingsforholdet på det her beton, det er 1 liter vand per 5 kilo. Vi tilsætter nogle fiber her i første lag. Vi har sådan nogle små poser. Vi har nogle poser i flere størrelser. Og det skal sådan ligesom afpasses til mængden. Fiberen, dem tilsætter man for at øge trækstyrken på betonen. Nu viser jeg her, hvordan man blander i en magreteskål. Når vi laver lidt mere, så har vi sådan nogle piskeris. Det viser jeg i en anden film. Skal vi lige have rørt det godt sammen. Se her. Nu har vi en klump Mic-Mic dekorationsbeton. Nu når man skal lave sådan en ting som den her, så plejer vi for at give opgaverne styrke og lægge et lag ud. Men det er ikke fordi, vi skal lave overflade nu. Vi skal simpelthen bare have pakket flamingoen ind i det her konstruktionslag, sådan at det får noget styrke. Så skal man være lidt forsigtig her på de tynde ting. Så det eneste, der næsten er vigtigt her med første lag, det er, at man ikke har for meget på. Altså det må ikke være. Der er ikke noget, der må være for stort. Nu er den klar, og nu skal den egentlig bare stå og tørre til i morgen. Og så kan vi bygge videre på den, så kan vi lave alle de fede detaljer, som vi nu gerne vil have. Så har vores elefant tørret et døgn. Det må også gerne tørre længere tid. Og nu skal vi i gang med at give den et lag mere, og få den til at se lidt fint ud. Den er jo lidt rå, som den står her. Men det gør vi noget ved i andet lag. Jeg ved ikke, om I kan fornemme, at den er også blevet stærk. Altså, nu kan vi løfte den i snabelen. Og det er simpelthen fordi, at dekorationsbetonen den er så stærk, at den giver den her styrke. Jeg fugter den lige, fordi at når vi lægger et lag mere på, så for at den tørre beton herinde, den ikke skal suge for meget af fugten fra næste lag, så ved at have den vædet først, så suger den ikke. Her i andet lag, der skal vi ikke have fiber i. Jeg har sådan en regel med hensyn til konsistens på materialet. Det er, at det skal være så blød som muligt, så man kan forme det. Det må ikke klister. Der er mange måder at give tingene overflade på. Man kan glit. En rigtig fin måde her, hvor man tager en kust, og så kan man sådan slå kusten ind i overfladen, og så får man sådan en lidt nubbert overflade. Vi skal godt lige give dem et par udstående øjne. Så laver jeg en kugle, og så deler jeg den på midten. Så skal vi så lige finde ud af, hvor vi synes, de skal være henne. Så har vi en fin lille elefant.
eller som den kommer til at hedde, en sanofant, kendetegnet ved den lille krop og de store ører og den lange snabel. Nu vil jeg vise jer, hvordan man får den her elefant til at ligne en bronzeskulptur. Den starter vi med at male sort. Så kan vi lige røre pigmenten ordentligt ud. Pigmenten den bundfælder lidt, så man skal tit lave sådan en farveprøve for at se, om den dækker. Nu skal vi over den her med flere lag, så det her er rigtig fint. Det tørrer lynende hurtigt malingen. Nu skal vi sørge for at få noget pigment op. Det er ikke væsken. Væsken det er jo bare bindemidlet. Det er jo pigmenten, der ligger dernede i, som giver farven. Så, tænk. Man skal altid huske at have handsker på, når man arbejder med det her. Ikke fordi det er specielt farligt for fingeren, men det er sindssygt svært at få ind, når det først tør op. Nu er den sorte maling på elefanten helt tør. Og nu vil jeg vise jer en patineringsteknik, der kan få den her stilistiske elefant til at ligne en million. Intet mindre. Vi skal bruge en halv skefuld bronzepigment og en lille chat colorfix. Det var lige en ganske lille chat. Nu er det vigtigt at få ældet pigmenten. Jeg skal hælde det godt ind, så vi kan gemme en masse pigment op i penslen. Sådan at det ligger lidt tilbage i penslen. Vi skal lige have tørt spidserne af. Nu kommer der næsten ikke noget maling af, og det er vigtigt. Så er penslen klar. Så er skulpturen klar og med det her bronzeudtryk, hvor vi har patineret bronze på sort. Hvis vi gerne vil til at have et andet udtryk, hvor den skal ligne mere irret bronze, så kan vi også sagtens gøre det. Og den teknik, den vil jeg vise jer nu. En irret grøn, den består af en base på hvid pigment. Og så skal vi have tilsat lige mængder blå og lige mængder grøn. Og så tilsætter vi en lille bitte smule af den sort. Så tilsætter vi den her irret farve, og så skal man være rimelig hurtig med at tage en svamp, og så få vasket det af igen. Det må ikke sætte så lang tid i malingen, at den begynder at tørre, for så sætter den jo fast. Og så kan man tage et stykke papir, og så lige sådan tørre. Så skal elefanten bare tørre, og så er den sådan set klar til at komme på trofæhylden. Og så har den jo fået et helt andet udtryk igen, end den havde før.